Min telefon. Jeg skal lige svare det ud. Instagram, Facebook, Snapchat, Viber, WhatsApp, jeg bruger BlackBerry Messenger. Bare det, at du, går, at du trykker på appen Facebook, det er sådan, så er jeg i live. Jeg er vågnet til en ny dag. Jeg elsker Ostepops. Det er helt vildt. Det er klart prime-snacken. Oh my god, det smager så fantastisk. Tænk, at man kan få noget til at næsten smage ost på den måde, og det smager bare bedre af ost. Det er simpelthen, det smager så godt.